tur. Så. Godmorgen, godmorgen, godmorgen. Victor siger, at jeg ligner sådan en fra Star Wars, når jeg har min lille hårfrisyr i. Jeg har prøvet at lave heatless curls. Jeg har ikke sådan helt fundet ud af, hvordan man gør det 100% nu. Jeg bruger egentlig bare det der reb fra morgenkåben. Man behøver ikke alt muligt fancy. Jeg har også prøvet at bruge sokker. Hold op, der er i hvert fald krøl i. Det skal virkelig ræse igennem det her. Jeg håber altid lidt på, at det bliver sådan nogle bløde, flotte krøller. Jeg ved ikke lige, hvad det her er. Hvor er vi den anden side? Det var jo ikke meningen, at jeg skulle ligne sådan en krølletop her i dag. Du skal snart op og fjerne, du! Det hjalp en del lige at rette det med glatte hjermet. Jeg synes, det er blevet meget pænere nu. Hvad synes du om håret nu? Det ser det godt. Bedre, ikke? Lige en filmstjerne. En filmstjerne? Planen er, at Victor og jeg, vi skal til konsultation her 8:30. Men jeg tænkte bare, at jeg vil filme en lille hyggelig vlog. Og så er vi jo kommet ind i uge 33 nu. Det er helt vildt, hvordan tiden den bare går hurtigere og hurtigere. Så vi skal selvfølgelig lige se ugens frugt sammen. Vil du være med til ugens frugt, skat? Okay, så venter vi lige på Victor. I'm like a bird. På den ene side, så glæder jeg mig selvfølgelig til, at han kommer ud. Men jeg kommer også virkelig til at savne den her følelse af at være gravid. Det her med at kunne mærke ham sparke og liv i maven, når man føler sig bare tæt på ham og knyttet til ham. Det er virkelig, virkelig en helt surrealistisk følelse. I kan lige få lov til at se maven også. En lille bump update. Salathoved. Det er virkelig nogle kedelige grøntsager, synes jeg. Ja, det er det virkelig. Hvad var det sidste uge? Det var sådan en blomkålshoved eller et eller andet. Du får se, han vejer 1980. Det er ret vildt at tænke på, at du er med. Det er meget. Det kan jeg godt forstå. Det forstår jeg godt. Det er nok også en god idé lige at spise et eller andet, inden jeg tager afsted. Men hvad skal vi spise? Noget vand er godt. Måske skal jeg bare have et æble, og så kan jeg finde noget senere. Mine vitaminer. Så jeg tager gravid immunitin, D3-vitamin og jern. Og han sparker lige nu. Kom og sig godmorgen. Nej. Så har jeg også preppet lidt gulerødder her, så de er skrællet og puttet i noget vand, så de bare er ready to eat. Så får man bare spist noget mere. Victor han er begyndt med at lave cold brew, så han skal lige have lidt morgenkaffe med. Hvad hedder det efter? Det hedder sådan en trakt. Nå, trakten der. Det er fint, det er fuldstændig vanvittigt. Ja, den der kaffe, den er meget stærk. Når jeg laver den her måde, så smager den meget mildt. Men ja. Man bliver lynhurtigt rigtig, rigtig mærkelig i hovedet af den. Ja, man bliver helt bims. Hej. Ja. Hej. Jeg har løbet trækket op til en fremtryk, så jeg ikke kan. Vi når den! Tak, find ud af den. Har du nogen idé om, hvad vi skal til den her konsultation? Ja, det ikke. Der står sådan en til. 90 kroner for sådan en lille skive her. De er jo ved at løbe tør for gamle knas, og det tager jo omkring sådan 24-25 måneder at modne sådan noget. Så det er bare blevet sindssygt dyrt. Man kan også købe den her tynde en. Og hvad koster den? 44 kroner. 44 kroner for. Det ligner, der er til to ostemad i den her. Ja, der er to ostemad der. Kan vi ikke bede om sådan et Emma-brød? Eller Emme-brød? En onsdagsnegl. Skal vi? Ja, skal en onsdagsnegl. Det er så hyggeligt. Det er godt, jeg har Victor, som ligesom kan bære det hele for mig. Jeg bærer jo ligesom på noget lidt andet, ikke også? Nej, så er der trappen igen. Hader dem. Konsultationen, det gik meget fint. De spørger altid, om vi har en masse spørgsmål, men vi ved aldrig rigtigt, hvad vi skal spørge om. Det hele går bare godt. Men det, der skete, det var jo bare, at hun mærkede lidt på maven, lyttede hun til hjertebanken, tog mit puls, og så blev jeg også vaccineret for kihoste, så han ikke skal bøvle med det, når han kommer ud. Men det var stort set det. I går der var jeg også inde at blive vaccineret mod anti-D. Der blev jeg stukket i låret. Og grunden til, at jeg skulle have den vaccination, det er fordi, at jeg har rhesus-negativ blodtype. Og baby, han er rhesus-positiv. Så vi har to forskellige blodtyper. Og lige præcis min blodtype, den er sådan lidt speciel. Så hvis jeg ikke fik vaccinationen, så kunne der være komplikationer, fordi vi ligesom har forskelligt blod. Og næste gang jeg så bliver gravid, så vil min krop se det lidt som en form for virus. Og prøve at ligesom komme af med hvad end der er i maven, og det vil vi jo helst ikke have. Så den vaccination fik jeg, og den skal jeg så have igen, lige efter jeg er født os. Når man bliver gravid, så får man ligesom taget en blodprøve, og der finder man jo ligesom ud af, hvad blodtypen er. Så hvis du er bekymret for, hvad du har, så bare rolig, der skal nok være styr på det hele. Og ja, jeg er sindssygt sulten, så jeg tænker, at jeg lige laver en lille ekstra morgenmad. Det der æble og gulerod, det mætter mig overhovedet ikke nok. Thank you.
hvad skal jeg se? Skal jeg se Vampire Diaries, eller vi ser det nye afsnit af Paradise? Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det endnu, men vi prøver lige at give det. Jeg vil gerne finde den der alfa han ud fra sin anden, som man aldrig har set før. Det smager sindssygt godt. Du har lige været lyst til det her. Når jeg lige har spist, så tænker jeg, at jeg skal filme noget kampagne. Jeg skal filme en reel og en story. Jeg synes, var der en lille endeskive herude. Den skal ikke lige gå til spilde, tænker jeg. Og der skal smør under, synes jeg. Det er bare godt. Hold nu op. Jeg kan mærke, at jeg lige pludselig blev lidt træt. Jeg tror bare, at min mad er i gang med at blive fordøjet, og så bliver jeg bare udmattet. Jeg overvejer, om jeg skal tage en lille lur, før jeg begynder med at filme kampagnevideo. Tingeling. Det tror jeg altså, jeg gør. Ej, og vi har lige skiftet sengetøj. Det er det lækreste. Det er bare godt, det her. Min arm, den begynder altså også med at blive øm der, hvor jeg blev vaccineret. Nå. Det er dejligt, det her. Nu skal jeg til at filme, og jeg er bare med min lille mobil setup her. Ej, jeg ser træt ud. Det var en dejlig lur, kan jeg fortælle jer. Måske burde jeg lige vende med at filme, til jeg ser lidt mere frisk ud igen. Så første scene, der skal lejligheden ligesom lige, når det roder ret meget, og jeg skal ligge i sofaen, så jeg skal lige skifte noget joggingtøj, og jeg har også lige fået sat håret op. Så nu tænker jeg bare, at jeg skal i gang. Ja. Hvad? Hvornår? Nej. 10 minutter? Nu har jeg lige skiftet rolle, så nu skal jeg forestille mig at være Victor. Nu er jeg skiftet til noget træningstøj, og det skal jeg bruge til det næste, jeg skal filme, hvilket er en story. Så tænker jeg lige, at jeg skal have redigeret det og sende til godkendelse. Jeg har bare lavet 1000 klip. Det tager sindssygt lang tid, det her. Den er stadig i gang med at forberede. Prøv lov at se. De her træningsbukser, de sidder så stramt. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men min mave, den har fået sådan nogle små riller. De er også ret stramme. Der er ikke så meget træningstøj, jeg kan passe mere. Og man gider bare ikke rigtig købe nyt træningstøj, bare for at kunne have på, mens man er gravid. Nu tænker jeg, at det er tid til at slappe lidt af. Jeg læste i appen her i morges noget, der var ret sjovt. Hvis du gør noget, der får dig til at have det godt, vil dit barn også have det godt, fordi det får glæde af dine feel-good hormoner. Så hvis jeg er glad, så kan baby også mærke, at jeg er glad. Men det samme er, hvis jeg så bliver stresset, så påvirker det også baby. Så især her i slutningen af graviditeten er det vigtigt, at jeg slapper lidt ekstra af og gør nogle gode ting for mig selv. Jeg er stadig i gang med at sidde og redigere TikTok og story her til en kampagne. Det tog meget længere tid, end jeg lige troede, men jeg tror, den bliver meget sjov, så det er godt. Klokken den er nu 6. Godt mærke, at jeg har siddet meget og redigeret nu. Min skuldre og min ryg er mega spændt og øm. Victor er kommet hjem. Hallo, okay. Så går du ud fra, at det er mig, der skal lave mad. Nej, jeg tænker faktisk godt, at jeg kan lave mad. Nej, det er kun fordi du filmer, du siger det. Nej. Jo, det er altid mig, der kommer ikke fra arbejdsvær. Hvad kunne du tænke dig, du ved? Nej, det passer i hvert fald ikke, men vi skal faktisk finde ud af, hvad vi skal have. Men vi skal finde ud af, hvad vi skal have. Ja, og det skal du jo finde ud af. Det er du ret god til at finde ud af. Det er jo ikke det. Så tror du næsten godt, hvad vi skal have. Lakselasagne. Hvornår har jeg nogensinde lavet laksene selv? Det var faktisk det ulækkeste, jeg kunne tænke på. Det lyder ikke engang ulækkert, men det var for at tænke på noget ulækkert. Så vil jeg selvfølgelig lave min livret! Spaghetti med kødsovs! Kan vi få cocktailpølse, ikke? Nej. Bare to? Nej! Jeg har prøvet at købe sådan nogle lidt sjove spaghettier her. Det står jeg ikke. Jeg synes ikke, der står, hvor lang tid den skal have. Cook and salt it. Nej, det er typisk. Ej, jeg har puttet alt for meget salt i. Ej, hvor er en redder jeg lige det her. Det smager klamt. Ej, jeg håber bare, jeg fik noget salt der. Den er heldigvis slet ikke så slem, som jeg lige troede. Jeg tror bare lige, jeg fik en skefuld, hvor der var sindssygt meget salt på. Jeg har jo lige puttet salt i. Jeg troede, jeg skulle til at ned og købe ind igen og lave det helt forfra, men det skal nok smage godt, det her. Så er der aftensmad. Du sidder bare og redigerer her. Husk at gå ind og se Victors video. Kæft, den er altså okay, den her video her. Nice, skat.
Ej, hvor bliver det sjovt. Det er godt nok nogle store... Ja, jeg smagte på de store pastaer. Hvad var det galt? Og jeg synes bare, de er for tykke. Så jeg har lavet nogle tyndere. Okay. Men jeg tænkte, du ville være ligeglad. Men der er ikke den anden. Ja. Der er også flere af de tynde derude, hvis du hellere vil have det. Nu er det helt store problem. Hvad skal vi se? Hvad skal vi se? Skal vi se Bachelorette? Ikke når Helena ikke med. Eller Kasper. Jamen, de har jo fundet kærligheden. Jamen, så er der ikke nogen grund til at se programmet mere. Du filmer da vel ikke, at vi sidder og spiser foran fjernsynet? For det er jo ikke noget, vi normalt gør. Det gør vi da altid, hvad mener du? Så slukker du. Så klipper vi. Så tror vi er dumme. Hvad laver du? Er du helt væk? Ja, vores barn skal i hvert fald ikke lære det her. Det er helt sikkert. Nej, du skal jo ikke filme os da. Undskyld. Hvad skal vi se? Alt for tykke, jeg kan ikke lide dem. Er det rigtigt? Ja, jeg vil gerne have det. Kan du så også sådan over i nogle tyndere? Nej, du mener det ikke. Du er ligeglad. Det smager godt. Du er så dum, du driller mig. Lille skat, sig hej til kameraet. Og den ser jo så glad. Ej, hvor er jeg glad for, at jeg fangede det på kameraet. Ej, hvor flot! Ej, himlen er så flot. Holder du mig, så giver jeg slip her. Fokusere! Jeg tror ikke rigtigt, at de kan se, at jeg holder dig. Nej, du holder! Du holder! Okay. Jeg læner mig frem. Det var en tillidsøvelse. Hvorfor er det sådan lidt Titanic over det her? Min veninde Nana, som I nok kender, hun kom med en sindssygt god idé om, når man flytter, så er det mega fedt at have et billede af sådan udsigten. Så man kan tage det billede med i ens fremtidige lejligheder. Jeg ved ikke, om det giver mening. Men nu har jeg lige prøvet at få Victor til at tage nogle billeder her af vores udsigt. Hver aften så smører jeg det her stretchmark massageolie. Så det er sådan noget, der forebygger strækmærker. Godt lager det på maven. Tænker egentlig også bare at afslutte videoen nu her, for der kommer ikke rigtig til at ske så meget mere. Tak fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I synes, den har været hyggelig. Og bare følge med sådan en dag i mit liv, eller vores liv. Ses bare igen i min næste video. Hej hej! Mwah!